Hej, jeg hedder Pernille Lykke Christoffersen. Jeg er importeret Kamelmælk fra Dubai, og jeg er nomineret i kategorien Årets Idealist. Pernille har et helt særligt drive, og med sin mission om at gøre kamelmælk tilgængelig for mange flere mennesker, er det lykkedes hende at indgå et stærkt samarbejde med verdens største kamelfarm, Camelicious i Dubai. Kamelmælk er en ny superfood med et stort vækstpotentiale på et marked, der higer efter sunde og naturlige produkter. Kamelmælk er for mig blevet et eksempel på, at alt er muligt med den rigtige årsag. Jeg er enormt rørt over at være nomineret i lige præcis den her kategori, og hver en stemme vil gå lige i hjertet på mig.